Jeg kan ikke. Det kan du godt. Nej. Men det kræver, at du tager beslutningen, og så gør vi det bare. Fint. Victor, er du klar? Ja. Jeg hedder Victor. Jeg er 14 år, og i dag skal jeg se, om jeg tager at springe bungee jump. I dag der skal jeg ud og springe bungee jump for første gang. Det jeg er allermest nervøs for, det er køjderen. Og hvor jeg kommer til at tænke, når jeg står deroppe, begynder mit ben måske at ruste lidt, og ens hjerne siger, at man skal lære med det her. Føj, hvor er det højt. Bungee jump, det er, hvor man kommer op i en kran, og så har man en elastik bindet rundt om benene, og så skal man springe ud. Hvor er det vildt. Jeg har aldrig prøvet at springe bungee jump før, og jeg er lidt nervøs for det. Fordi det er så højt op, og sådan, man føler sig lidt usikker på det. Det er virkelig, virkelig højt. Det bliver vanvittigt. Jeg synes, at højt er det lidt skræmmende. Det højeste, jeg har hoppet fra, det er nok en stol. Og jeg er da også lidt nervøs lige nu. Hej. Hej, Victor. Hej. Kom indenfor. Jo, tak. Så det er noget bungee jump? Ja. Ja. Jamen, til at starte med, så skal du læse vores regler. Jeg har sgu nerve på. Jeg har mange nerve på. Meget nervøs. Er det cool? Yes. Fedt. Hvis jeg springer, så vil det give mig rigtig meget selvtillid, og jeg vil blive rigtig stolt over mig selv. Og da du ikke er gammel nok til dig selv, så er det mor, der skal sætte en underskrift. Det værste, der kan ske i dag, det er, hvis jeg skuffer mig selv, hvis jeg ikke hopper. Prøv her. Ud af bjergstaden igen, om på terrassen, og så kalder jeg dig ind, når vi er klar med noget udstyr. Ja. Okay? Er du klar? Ja. Ja. Det er vildt. Mega vildt. Vores udstyr det består af to sæt. Vi har det, man kalder for et body harness. Og det får du rundt om benene hernede om lysken og op over din torso. Og så har vi det, vi kalder for benstropper eller neck straps, som man binder rundt hernede om anklerne. Ja. Og det er det, der gør, at det er skide sjovt at komme til at hænge på hovedet. Okay. Udstyret, det tror jeg, det er rigtig, rigtig fint. Og det er tjekket igennem mange gange. Men jeg er stadig nervøs. Så, nu er du faktisk klar til at springe. Så du tager plads over på bænken, så ja. Fikser jeg lige det sidste, og så er vi klar. Jeg synes, det er vildt, så meget der skal ned. Det har taget så lang tid at gøre klar også, så har jeg bare været mega nervøs. Og jeg tør ikke helt at springe. Og bliver rigtig ked af det. Jeg kan godt forstå, du presser. Ja. Det er okay. Det er sindssygt, det du gør. Victor, du kommer over til mig. Godt, Victor. Kom du også til mig med fronten ind mod mig her? Ja. Til at starte med. Sådan der. Lige da jeg stiger ombord på vognen, der har jeg det fint nok. God dyb vejrtrækning allerede nu. Er klar? Men da vi begynder at komme 10 meter op, så bliver jeg rigtig, rigtig, rigtig bange. Og du begynder at kigge ud i horisonten. Jeg bliver meget overrasket, da jeg ser, hvor langt ned der er. Jeg tænker bare, nej, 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 nej. Jeg tænker hele tiden, lad være med at hoppe. Det skal den ikke. Jeg kan ikke. Det kan du godt. Nej. Jeg bryder for meget. Det er så højt op. Ja, det ved jeg godt. Det er højt op. Jeg er helt inde i mig selv. Jeg tænker, at jeg ikke tør. Nej, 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 du må ikke tage den af. Tænd den på igen. Jeg kan ikke, jeg kan ikke tage den på. Prøv lige at samle på dig selv en gang, og så prøv lige at mærke efter en gang her. At der sker stadig noget. Vi står bare her. Prøv lige at se ind over Indreby her. Nej. Wow. Det er altså, det bliver faktisk ikke bedre. Det er en grænse, man skal overskride. Nej. Og det ved jeg, du kan. Det ved jeg, du kan, fordi du står stadig ikke, og du er faktisk helt rolig nu. Ja. Så vi skal prøve at tage en beslutning nu, ja. Og så sige, okay, det kan godt være, det føles ubehageligt lige nu, men nu prøver vi at overskride den her grænse. Okay. Okay? Ja, jeg gør det. Godt. Så armene på ydersiden, og så holder jeg dig i hånden her. Fint, Victor. Er du klar? Ja. På 3, 2, 1. Lige da jeg springer, der tænker jeg, at det ikke er rigtigt det her. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg er. Ja! Jeg gjorde det! Ja! Fuck, det er fedt! Ja tak! Altså, man når ikke rigtigt at tænke over, hvor hurtigt det går. Fordi det sker bare, og så er man færdig. Det har været en mega fed oplevelse at springe bungee jump, og jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Jeg er nede igen. Det var ikke lige så slemt, som jeg troede. Jeg blev meget, meget overrasket over, hvordan det var. Hvad så? Tak. Hvor fanden har du fortjent sådan en der? Jeg havde været så skuffet, hvis jeg ikke gjorde det. Og det var faktisk ikke så slemt, som jeg troede. Man skal lade være med at frygte det. Altså, man skal bare gøre det. Bare vude i det, og så bare springe. Opsa! Pisse godt gået. Tak. Skal du have en tur mere? Det må jeg blive en anden gang, tror jeg. Vi ses. Jeg føler 100%, at jeg har overvundet en frygt, og jeg vil 100% gerne prøve en anden gang. Hvis du tør springe bungee jump, skriv ned i kommentaren. Og vil du se mere ud til det, så tryk herover.